Christina, hvem kan man tro mest på, julemanden eller politierne her i Holbæk? Julemanden. Tak skal du have. Man skal gå herind på fortovet, det er meget nemmere. Og bare helt vildt mange mennesker. Jeg havde slet ikke vidst, at der ville komme så mange mennesker. Og så endda så mange børn. Det er helt vildt.
til dem, der styrer lyden, får jeg at vide, at vi skal skrue en lille smule op. Der er også nogen, der ikke synes, vi skal skrue op. Kære alle sammen, glædelig jul. Julen er det tidspunkt, som jeg har glædet mig allermest til i løbet af året. Julen for mig er nemlig på mange måder lyset i mørket. Julen, det er hygge med hinanden. Jul, det er noget, alle børn og os, der har lidt barnlige sjæle, har glædet os helt vildt meget til. Julen kommer også altid lidt bag på de voksne. At den har virkelig allerede nu, skal vi allerede til at købe julegaver og julemad og julegløk og hvad der ellers hører med til julen. Julen er på mange måder kampen mod uret. Velvidende at den 24. december, der er vi jo altid klar, selvom vi føler, vi har haft så travlt. Men julen er også noget helt særligt. Julen er nemlig traditionerne. Julen er her, hvor vi glæder os over alle de rare ting, vi har i livet. At der er noget, der rent faktisk bliver genudsendt. For eksempel julekalenderen. I år der er vi jo så helt vildt heldige i Holbæk Kommune, at vi har vores helt egen julekalender. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig, rigtig meget til at se julestjerner. Og til alle jer, måske mest de voksne, som ikke ved, hvad julestjerner handler om. Julestjerner, altså julekalenderen, handler om noget meget, meget vigtigt. Den handler nemlig om at høre til og føle sig hjemme et sted. Og noget af det, jeg kan lide allerbedst ved julen, det er, når mine venner, familie, bekendte kommer hjem, hvor de kommer fra, hjem til Holbæk, holder julen sammen med dem, de elsker allermest. Holder julen sammen med deres familie, sammen med deres venner, hygger sig med hinanden og har det rart. Og en lille opfordring, som jeg også rigtig gerne vil komme med her i dag, hvor vi skal fejre julen, det er, vær gode ved hinanden i julen. Lad nu ikke alt gå op i hast og jag. Det allerfineste ved julen er ikke nødvendigvis de mange timer, vi bruger på at købe julegaver eller stress over alt det, vi skal nå. Det fine ved julen, det er, når vi tager os tiden til hinanden. Når vi er der for hinanden, når vi er sammen med vores familie, med vores venner, når vi hygger os sammen og når vi har det godt. Og julen er også det tidspunkt, hvor det er vigtigt, at vi lige en gang imellem kigger til siden, først til højre og til venstre. Kigger på, er der nogen omkring os, som måske trænger til et ekstra julekram? Er der nogen, der måske ikke har nogen at fejre julen med? Og hvis vi opdager nogen, så lover man, at de er der for dem. Jul er nemlig allermest det tidspunkt, hvor vi passer på hinanden, hvor vi er der for hinanden, og hvor vi sørger for, at alle er en del af et fællesskab. Og det vi skal i dag, det er, at vi skal have tændt det store juletræ. Noget, jeg tror, vi alle sammen har glædet os rigtig meget til. Jeg vil gerne ønske alle sammen en glædelig jul, og så komme med en lille påmindelse. Og det er, at julen handler jo også i særlig grad om minder. Jeg kan personligt huske, for jeg var helt lille, var et lille barn, alle de juleminder, der var der. Jeg husker første gang, jeg så julemanden, der blev jeg faktisk lidt bange for ham, fordi jeg synes, han var lidt skræmmende. Nu hvor jeg har kendt ham i mange år, så ved jeg godt, han er faktisk slet ikke så farlig endda. Men jeg husker også, hvordan julen var de minder, hvor man var sammen med sin familie, hvor man hyggede sig rundt om juletræet. Jeg husker, når vores lille hund gik med os rundt, hver gang vi gik rundt om juletræet. Jeg husker også første gang, min farmor væltede juletræet, der var ved at gå ild i hele huset. Det var heller ikke så godt. Julen er også den tid, hvor man laver minder, og minder, vi kommer til at huske i fremtiden. Så nu vil jeg gerne have, at I tænker over, hvad vil I gerne mindes ved den her jul til næste år, og måske de næste mange år. Sørg for, at julen er en tid, hvor vi skaber minder, og sørg for, at de minder er sammen med dem, I holder af. Rigtig glædelig jul. Lige om lidt skal vi tænde juletræet. Tusind tak. Ja, det kan jo ikke bare nytte noget, at I alle sammen I bare står og siger 10, 9, 8, 7. Nej, I skal virkelig skrue op for volumen, så vi kan høre jer. Er I klar på det? Nej, prøv lige at stoppe. Er I klar på det? Det er sådan, det skal være. Så nu starter vi med at sige 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.